Ja, her er så, det er Kaptajn Laust. Vi er i Middelhavet. Vi er sådan lige midt i det græske øhav, eller helvedes langt væk fra det nærmeste land. Og jeg synes, jeg vil bruge lejligheden til lige at vise over på båden, og vise, hvordan det er, når man sejler over her mutters alene. Kun mig og Rick sover. Så jeg tager lige en tur og forklarer lidt på vejen, så godt som jeg kan. Jeg håber, man kan høre på videoen. Okay. Vi er i pilothuset på båden. Og man kan se ud af vinduerne, dørene og så videre. Kigger ned her, starter vi over i den her side. Herovre har vi alle radioerne. Der er en SSB-radio, 2 VHF-radioer, alle mulige omstillinger, man skal bruge til at styre, hvad for nogle computer, der styrer hvad. Så har vi en skærm her, der viser helt præcis, hvor vi er. I kan lige kigge med, så kan I se, hvor vi er henne her. Heroppe har vi Paros, og herovre der har vi Peloponnes, der kommer ned, og vi skal den vej, vi skal til Malta. Og her har vi så en skærm til, hvor man kan vise mange forskellige ting. Men i det her tilfælde, der viser vi et lidt større udsnit af kortet, så man kan se præcis, hvordan det forholder sig. I kan se hernede, faktisk lige her, der kan vi se vores båd, og så har vi lige passeret en anden båd, der hedder Siren Sam. Når man kan se, hvad de hedder, så er det simpelthen fordi, at de har noget, der hedder et AIS-system, som sender sådan nogle information til de andre både. Her har vi så en anden skærm. Den viser den vejret her lige nu, og det er grunden til, at jeg kan lave video. Heroppe der ser vi lige, at der er kun 3 knops vind lige nu. Det er et apparent vind, det vil sige, skal man lægge vores fartvind til. Det er 24 grader udenfor. Man kan se vindretningerne henholdsvis apparent true her. Og man kan se barometeret. Vi har 1013 millibar, det er stigende, så det er rigtig fint. Vi har vores positioner fra 8 ud af 12, så lidt at vi kan se, og klokkeslættet her, det er jo et lørdag, og klokken den er 5-7 minutter over 2. Og her har vi så en radar, den har vi en til af i et andet sted, men vi bruger den her lige nu, og som I kan se, så er der absolut intet at se på radaren lige nu. Der er 12 svømmil. Så kigger jeg lidt herned, så er der tastatur til computerne. De her 2 fjorter her, det er vores thruster, altså bogthruster og hækthruster. Heroppe der kan man se, det er meget sjovt at se, det er vores stabilisator. Man kan se her, hvordan stabilisatoren bevæger sig. Vi kører kun med den ene lige nu, for der er ikke noget at gynger. Her har vi så den ene autopilot, og her har vi den anden autopilot, og her har vi vores 2 ankerspil, som kan. Så har vi vores searchlight, vi kan styre motorerne her, starte motorerne, vores knapper til at styre vinduesviskere, tastatur til den anden computer, kontrol af vores horn og den slags halløj der. Det er vist nok, og så for at det ikke skal være løgn, kigger vi lige herover. Så følger vi lige med på 2 iPads, vi lige ved at lære iPad-navigation. Og herovre i hjørnet, der har vi et ekstra radio og nogle forskellige slags til at kigge på os selv og sådan noget. Og lidt kigger der og sådan lidt sjovt. Men når vi så vender os om, så har vi et køleskab dernede. Og her har vi et sted, hvor gæster, der sejler med, der ikke lige styrer, de kan sidde og følge med i, hvad der foregår, eller vi kan spise middag, mens vi sejler og sådan noget. Det er meget rart. Og så kan man lige få et udkig ud over. Når man så kigger op i luften her, så har vi vores varsler på pumper og brand, og så noget, der sidder her. Herovre der kan vi styre vores vand og vores fueltanke. Så kommer der nogle motorinstrumenter, kommer kørende der, og her der kommer så nogle forskellige, de hedder RD30, og dem kan jeg tage data ud om alt muligt forskelligt. Og man kan se, hvis man ikke kigger på den her for eksempel lige nu, så viser den, hvad klokken er, hvad temperaturen er i vandet lige nu, hvor meget vinden er i knob, det viser den faktisk med 5 minutters gennemsnit, den der, og hvor den er fra, og dybden, vi kan slet ikke se, hvor den har. Så kan man se vinden med vindpiler og så videre, true der, og apparent der. De der 2, det er vores kontroller til vores watermakers, vi kan selv hive salt ud af vandet og så videre. De her, det er 2 styrepaneler til vores generator. Vi har også 2 af dem, en stor og en lille. Og her kommer der sådan lige, vi holder øje med, hvad for nogle vinduer, der er åbne. Og til sidst herover der styrer vi vores henholdsvis black og grey water. Black water, det er toiletter, og grey water, det er brusebade og så videre. Og til sidst har vi gammeldags barometer. Det er sådan nogenlunde, sådan som det er. Så vi går lige at gå udenfor her, så kan vi ud af døren her den ene side af vores pilot house og kigger os lidt omkring. Så heroppe der har vi fordækket, der er en gummibåd, som man kan hejse i vandet med den kran, I kan se der i midten. Og der er sådan lidt spil og lidt sjov.
Så kigger man ned her, der er vinduer ned til vores kahyt nedenunder. Man går videre hen her. Faktisk rigtig rart, det her hedder en Portuguese Bridge. Det er rigtig rart at gå rundt på. Og der har jeg så hørt her i hjørnerne på The Portuguese Bridge. Jeg kan lige åbne den ene, det er nemlig så smart, og her kan jeg stå og styre båden, både thruster og motor og ror og det hele. Og så kan man lige læne sig ud her, og så kan man følge med, når vi lægger til. Men i øvrigt, så kan vi lige kigge op en gang og se, at den er god nok, det er Middelhavet, og den er god nok, det er helt blåt, og det er helt dejligt. Når vi så fortsætter her bagud, vi er på det mellemste dæk lige nu, går rundt den her vej her, så kommer vi ned her, hvor der er et sofasæt her. Det er ikke lige i brug lige nu, men det kan pakkes ud og blive til sofaer, så man sidder her. Og vi kalder det vores gin og tonic dæk, fordi her så er det der lyder solnedgangen, vil vi gerne i hvert fald. Og vi kan så lige få et kig til nedenunder, hvor vi normalt sidder og spiser aftensmad. Og lige nu der fiskes der, som man kan se. Når vi så lige går rundt her, så ja, det er en redningsflåde. Der hænger redningsflåder i hjørnerne på båden. Og kan vi gå tilbage her. Og vi kan så lige tage et kig ud over den anden side. Så undrer man sig over den stang, der hænger der. Min toothpicker plejer jeg at kalde den. Det er noget, der hedder flopperstopper. Det kan jeg fortælle, mens jeg går ned ad trappen, så vi kommer nedenunder. Men lige inden vi kommer til at gøre det, så går vi lige bagud her. Nu er vi inde i styrehuset igen. Her er mit lille kontor. Der kan jeg sidde og lave alle papirer vedrørende havne og så videre, toldvæsen og så videre. Så er der en kahyt her, som kan blive til enten en enkelt kahyt, som den er sat op til lige nu, eller en dobbelt kahyt. Den har, man kan lige lukke op her faktisk. Skal jeg lige finde ud af at gøre det. Sådan, og så kan man lukke op her, og så har den her kahyt sit eget toilet og håndvask og badeværelse, brusebad. Det er faktisk meget rart. Der er mange, der har boet her i sommer og har været glade for det. Når vi så går videre, så kan man selvfølgelig gå nedad eller opad. Vi vælger at gå opad. Okay? Op ad trappen. Der er lidt meget gang i musikken heroppe, men jeg slukker den lige snart, så vi kommer lidt tættere på. Vi kan lige lytte lidt. Sådan, så kan man bedre høre, hvad man selv tænker. Ja, heroppe kan jeg også sejle båden. Det er flybridgen, der er de samme kontroller, som der er nedenunder. Lige lidt færre skærme, men det skal ikke skille os ad. Der er en vidunderlig udsigt heroppe fra. Ens hovedhøjde her, den er 11 meter. Og det gør, at man har horisonten ude på 8 sømil cirka. Og vi kan faktisk se derovre, hvis I kan se så langt, der er en ø i det fjerne. Den er 27 sømil væk. Men fordi den stikker lidt højt op over vandet også. I kan se bagud her. Her er der faktisk nedenunder de her to, det her blå her, der er der et sofasæt og så videre. Her nedenunder, der kan vi lave mad, der er en grill og en varmeplade og så videre. Inde i det skab vi har her nedenunder, der er så en mikroovn og lidt forskelligt. Der er vask, og der er en ismaskine og køleskab heroppe. Og herude, det er soldækket. Der kan man sidde og få sol, når man ellers er til sådan noget. Kigger lige på begge sider. Sådan. Så fortsætter vi på en video, som følger efter den her, så vi går nedenunder.